på 95,5, så ved du, der er Ungdomsskole Radio. Vesterbro Ungdomsskole Radio. Første torsdag hver måned fra kl. 20 til kl. 21. 95,5 MHz. 95,5 megahertz. Du lytter til Københavns Ungdomsradio. Vi befinder os hos station 2000 på frekvens 95,5 MHz. Klokken den er 8, og det er torsdag den 10.10. Mit navn er Laurits. Og jeg hedder Maria. Og vil du starte? Ja, jeg har sådan nogle grå bamsesko med sådan nogle, eller bamsestøvler, man vil sige, med sådan nogle, jeg ved ikke rigtig, hvad man skal kalde det, sådan nogle snore-agtige ting ned. Og så er der sådan noget uld ned, sådan noget indeni, som sådan gør det varmt og sådan noget, så ja. Jeg har mine de grå, og så har de en hvid sål. Og så er der revner af på alle 4 sider. Der er revner på begge sider af begge mine sko. Limrevner. Nå, i dag, hvis du ikke har gættet det, skal vi tale om sko. Og vi skal vil også lige spørge dig, Ole. Hvilke sko har du på i dag? Jo, men jeg har sådan nogle grå og sorte sådan nogle sneakersstøvler, vil jeg faktisk kalde det, som jeg har købt i en genbrug i Paris. Og de er også, ligesom din Laurits, meget, meget smadret, gået op på flere leder og kanter. Ja, jeg har en lille historie om mine sko. Og det er faktisk ikke de her sko, det er en historie om sko. Og det var ikke de sko, jeg havde før, men det var 3-4 sko før, fordi jeg køber billige sko, så de går ret hurtigt i stykker. Men dem, jeg havde, der ligesom sålen, der kom ligesom revner af. Og så efter noget tid, der faldt sålen ligesom bare ud. Og så havde jeg bare en sko, og så havde jeg en sål, som jeg så tapede sammen. Og så, da jeg gik hjem fra skole, så havde jeg så heldigvis et par reservesko, som jeg kunne tage på. Maria, har du nogle sjove historier om dine sko? Ikke rigtig, nej. Jeg har ikke sådan, nej. Nå, det var da ærgerligt. Emma, har du nogle sjove historier om dine sko? Nej, ikke rigtig nej heller. Det skal lige siges, at Emma, hun er vores tekniker. Hun sidder og styrer lydniveauerne. Så det håber lyder okay nu. Ellers er det hendes skyld. Så er det hende, I skal give skylden til. Det er første gang, vi sender her. Ungdomsradio på station 2000. Vi sidder i sådan et lille baglokale. Der er lidt mærkeligt herinde. Ja, og så har vi så har vi ikke kamera, sådan 2 damer, der skal filme til sådan noget lokal nyheder og noget. Så det kommer på tv, yeah! Ja. Der er så kæmpe tæppe-agtigt på væggen. Og så er der sådan en reol-agtigt med nogle ting. Og så er der så et bord, hvor Anne og Emma, de sidder og råder ved teknik. Og så er der så et bord, hvor Ole og Laurits og mig, vi sidder. Og så har vi sådan noget vand, og jeg har min mobil, der er ved at gå død. Og ja. jeg tror, at hvis jeg lagde mig ned i det her værelse, så tror jeg faktisk, jeg ville kunne nå begge ender af det. Hvis jeg lagde mig på langs. Tror du det ikke? tror jeg ikke. Jeg tror, man skal være 3 meter høj eller sådan noget. Jamen, altså ikke på den lange vinkel, men på den korte vinkel. Nå, ja, okay. Måske. Ellers er det i hvert fald ikke så langt. Har vi... vil du præsentere noget musik? Ja, vi skal høre Kurstomp af Mick Myers. Ja.
addicted to the fire. Let go, I'm ready for it. Let go, I'm ready. I'm a victim, I'm a coward. Try to wake up, don't have the power. I'm a daughter in the choir. Let go, I'm ready for it. Let go, I'm ready. I'm a shadow, I'm a creeper. Want forgiveness, getting weaker. I'm addicted to the fever. Let go, I'm ready for it. Let go, I'm ready. I'm a danger, I'm a cipher. Try to wake up, no desire. I'm a daughter in the choir. Let go, I'm ready for it. Let go, I'm ready. Giving up the fight, blood, I want it. Lay me down tonight, yeah, blood, I want it. Take me to the sky, blood, I want it. Everything's alright now. Skal jeg lige finde spørgsmål frem? Okay. Så er vi tilbage. Og det var Kurstump af Mick Myers. Ja. Og nu vil vi ringe til min veninde Helena. Og Helena er 13 år, og hun er med i Helsingør Pigard. Og de rejser sådan rundt og spiller og sådan noget. Og jeg kender Helena fra min fætre, og vi mødtes til min fætters konfirmation. Lad os ringe til hende. Og hvad er det, hun laver? Hun spiller tromme. Så er sådan en dumpe. Faktisk noget. Ja. Hvad er det, vi venter på lige nu? Ja. Helena, men jeg ved ikke, om der er gået et eller andet galt, eller et eller andet, men prøv i hvert fald at få kontakt til Helena. Det kan være, hun stadig er i gang med at spise. Hun har spist, så ja. Det kan være, hun laver lektier, så. Det kan være, hun synes, det er vigtigere, end at ja. tale med os. Men nu tror jeg, vi har hende, måske. Nej, vi har hende ikke. Ja. Vi kan prøve at måske snakke om noget andet, og så måske ringe lidt senere. Så vi bare kunne... ringe lige igen.
prøver vi lige at ringe til hende igen. Ja. Det går jo godt. Ja, det går rigtig godt her. Skal vi tælle med om sko, mens vi venter? Ja, det kan vi godt. Har I en historie om sko? Hvad for nogle sko har I på lige nu? Ja. Nej, ved du hvad? Har du sådan mange på sko? Ikke særlig mange. Altså, jeg har faktisk 3 af de her bamsesko, fordi at jeg elsker bamsesko. Og enten skulle jeg have en i sort, grå eller brun, så ved du hvad, min mor hun køber bare alle sammen. Så YOLO, altså. Men der er nogen, der har 500 par sko, og det har jeg. Jeg har kun måske 20 eller sådan noget. Ja. Det synes jeg jo er meget, fordi jeg har maksimum af 2 par. Og det er vinterstøvler, og så er det de sko, jeg går i, som sådan gummistøvler. Eller gummisko. Ja, nogle gange går jeg til gummistøvler. Ja, min mor køber hele tiden sko til mig, så jeg ikke har brug for nogen. Nu har vi Helena. Jeg tror, vi har. Yay! Telefon. Anne, hun snakker lige med Helena, og lige prøver at få måske fat i hende. Lige nu kan vi ikke rigtig få fat på Helena. Det beklager vi meget, men lad os snakke videre om sko, imens Anne lige prøver at få kontakt til Helena. Går du altid med bamsesko? Nej, jeg gør det meget om vinteren, og om sommer der er det mere sådan noget, ja. Jo, faktisk så har jeg en historie. Sådan normale sko? Ja, normale sko. Faktisk så har jeg en historie. Men det var i Paris, hvor jeg var i Paris med min far. Og så havde jeg så fået nogle nye Converse-sko, tror jeg det var. Og så skulle vi så gå fra Louvre til Eiffeltårnet, fordi jeg troede det lå. Hvor langt er det? Meget, meget langt. Okay. Og de sko var så for små, så jeg havde meget, meget ondt i fødderne, da vi var kommet hjem. Og det var bare noget med at ligge ned, og jeg var fuldstændig sådan, fordi vi har gået virkelig, virkelig langt, så jeg er fuldstændig aggressiv, og jeg vil bare hen til det Eiffeltårn. Min far var sådan, vi kan måske gå den hyggelige, så nej, vi skal den vej, far, vi skal den vej. Vi skal den hurtige vej. Vi skal den hurtige vej. Så det var sådan, ja, jeg var meget aggressiv. Og vi kom faktisk hen til Eiffeltårnet, men så skulle vi lige have noget vand, og jeg var sådan, nej, far, gør det ikke bare? Så nej, du skal med, Maria, fordi det kan godt være, det ligger lidt langt væk, så men... Hvornår var det, du var den i Paris? Sidste sommerferie. Så sidste, det var... er det 2 år siden? 2 år siden, ja. Kort sagt 2 år siden. Ja, med min pappa. Ja. Jeg har også været i Paris, men jeg har ikke rigtig nogen sjove historier derfra. Det er mere... Fordi jo, det var mest bare det med rundt om Eiffeltårnet, fordi der var der noget, så stoppede vi ikke ved Eiffeltårnet, vi kørte rundt om. Og der er sådan, jeg ved ikke om du så det, men jeg husker det som om der var 4 baner, og der var biler, der bare kørte rundt i cirkler hele tiden. Og vi tog bare en runde rundt, og det var sådan, virkede ikke sådan sjovt, det virkede mere bare sådan farligt. Og så kørte vi bagefter sådan ud under den 3. triumfbue eller sådan noget, eller rundt om den også. Altså jeg var, fordi vi kørte i sådan en vogn, hvor der var sådan 10 mennesker eller sådan noget, og jeg var bare den eneste, der bare dækkede mig sådan totalt, fordi jeg var bange for, at den ville falde ned, eller at vi skulle dø, og min far var bare sådan, rolig nu, Maria, nej, jeg dør, vi dør. Har du højdeskræk? Ja, det kan man godt sige. Det var sådan lidt uhyggeligt, sådan, så kom man højere op, og menneskerne de bliver så små her. Og så kom jeg så derop, og så bed jeg så min far om ikke at gå, fordi det var sådan, vi er så højt op, far, Julie, sidder lidt, og så kom nu, det er ikke så slemt. Far, nu, sid ned, nu, rør dig ikke, far, rør dig ikke. Så fik vi en sandwich eller sådan noget, og så kunne jeg så gå, men det var sådan lidt uhyggeligt, fordi det ligner, at der kun kan være 20 mennesker eller sådan noget, men der kan faktisk være 300 eller sådan noget, der er ret vildt. Så det var uhyggeligt, men spændende og sjovt og skræmmende og sjovt og hyggeligt og ja. Er du så også bange for at flyve?
I starten, altså når man sådan skal til at flyve, der synes jeg, det er sjovt, og min mor, hun er bare sådan helt... Fordi hun har højdeskræk. Ja, det har min mor også. Eller sådan, ja, højdeskræk. Og jeg er bare sådan helt, vi flyver! Og så når vi så har fløjet de der 2 timer eller sådan noget, så er det bare sådan lidt, kan vi ikke bare... Men du er sådan ikke decideret bange for det? Nej, ikke sådan. Det er meget rart. Altså, der er selvfølgelig de der flyveulykker og sådan noget, men det er ikke sådan, altså... Det er jo sådan set sikrere eller mindre farligt at flyve end... Ja, altså jeg tror, det er mere sikrest, eller jeg tror, det er sikrest, hvis det fly har fløjet før, fordi så er det sådan... Det lyder måske lidt dumt, men ja. Så har hun ligesom testkørt det. Jeg kender mange, som er sådan, hvor deres forældre og deres mor, det er bare sådan, de er bange for at flyve, og så kører de alle steder. Og det tager lang tid, rigtig lang tid. Altså, min ven, han var på bilferie i Polen, og det tog jo, jeg ved ikke, hvor mange timer at køre derned. Og så var det jo bare sådan, hvis de kun er der i en weekend, så er det bare ikke så interessant jo. Så er det jo, hvor du bare, jeg ved ikke, 12 timer på at køre derned og frem og tilbage. Men det var også i lufthavnen, fordi mig og min mor, vi havde været i Spanien faktisk den her sommer. Så vi flyttede fuldstændig ud. Ja, og fordi vi troede, vi havde sådan en pæn god tid og sådan noget. Og så hende der dame, fordi jeg havde armbånd på det tidspunkt, og man skal jo helst ikke, eller den der port, som jeg kalder den, hvor man skal gå igennem, hvor man skal til billede af og sådan noget. Nå, ja, sådan security. Ja, der sagde hende der dame, så hun var spanjol, og så jeg forstod ikke en skid, hvad hun sagde. Undskyld mit sprog, men jeg forstod virkelig ikke noget af, hvad hun sagde. Og så par hun sådan på sit håndled, og så, hvad? Og så hun var sådan sige 10 gange, eller sådan noget. Jeg var sådan, hvad? Og så var min mor, armbånd, sådan, nå. Og jeg er fuldstændig stresset, så løb vi hen til den der, til sådan der, hvor vi skulle flyve og sådan noget. Og så var det bare, vi nåede det, og sådan noget. Og så snakker vi om, fordi at mine onkler, de rejser rigtig meget, og så snakker vi om, at for dem, der er lufthavn bare sådan en togstation, eller et busstopsted, eller noget. Og også for os, der er det bare noget helt andet, fordi jeg rejser en gang om året, sådan cirka sådan. Ja, sommerferie. Skal vi gå videre nu? Ja, jeg tror ikke, vi kunne komme igennem. Vi fik ikke lige fat på Helena, men senere i udsendelsen kan det være, at vi lige kan ringe til hende igen. Du lytter stadigvæk til Københavns Ungdomsradio, og vi befinder os stadigvæk på station 2000, og stadigvæk frekvens 95,5. Klokken den er 18 minutter over 8 nu, og det er stadig torsdag 10. Vi taler om sko. Ja, og vores rejser. Ja. Vi skal give den videre til Emma, som skal forklare lidt om sko, om hendes indslag. Ja. Hej, jeg har lavet et indslag om sko, som vi skal høre nu. Min sko er rød, og så har den sådan en base sål og base hæl, og den har nogle ramme, der ligesom går i et kryds over foden. De ligner hinanden. Ja. Og det er vist også samme mærke. Sort? Jo. Mine er læder. Mine er lærred. Lærred, ja. Så de er begge to hvide på snuden. Adidas. Og så er den lukket med velcro-lukning. Der sidder en pynteknap, så det ser ud som om den er knappet. Så er vi tilbage, og nu har jeg lige noget, jeg gerne vil spørge dig om, Emma. Ja. Og det er, hvordan kom du på ideen med det her med sko, og spørge folk, du ikke kender om, hvilket slags sko de har? Altså, ja. Jeg vidste ikke helt, hvad jeg ville lave, og jeg havde en idé om sko. Jeg tror, jeg havde en idé om højhælede sko, om hvorfor kvinder gik i højhælede sko, selvom de var høje i forvejen. Og ja. Hvorfor tror du det? Eller fandt du ud af noget om, hvorfor at folk, kvinder, kunne finde på det? Nej, for det gik så over i, at jeg bare spurgte om,
bad mig om at beskrive deres sko, om de var gode eller dårlige. Ja. Hvad har du gjort for at lave det her indslag? Har du bare gået ud på gaden, eller har du spurgt nogen, du kender? Jeg var over i Inghave Park, hvor jeg så spurgte nogle tilfældige, jeg lige kom forbi. Det lyder også meget hyggeligt. Hvordan er det at tale med fremmede for dig? Jeg kan godt lide det. Det er sådan spændende, og man ved aldrig, hvad de vil sige. Fordi hvis jeg spurgte min veninde, så vidste jeg allerede, hvad hun ville sige. Du er lige bange for, at de siger noget sådan er lidt mærkeligt. Altså, der var den her dame, som sagde, at hendes sko var grimme. og de var sådan, altså... At hun blev helt ud og spurgte mig, hvorfor har jeg ikke købt nogle andre sko? Og så sagde hun noget med Adidas, og de er gode at gå i, som hvis I lagde mærke til det, også var i indslaget. Ja. Hvordan har du det med mode og sko? Går du meget op i, at dine sko skal være moderne? Nej. Nej. Hvorfor ikke? Egentlig et ret godt spørgsmål. Det kan jeg ikke svare på, tror jeg. Du tager bare de sko, du synes er pænt ud? Ja. Okay. Så apropos mode, så skal vi høre en sang nu, som er ret moderne lige for tiden. Det er The Fox med Ylvis. Ylvis. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? Chasing mice and digging holes, tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? How will you speak to that horse? What does the fox say? What the fox say? What the fox say? What the fox say?
Du lytter til Københavns Ungdomsradio, og vi befinder os på station 2000 på frekvens 95,5. Klokken den er nu 25 minutter over 8, og det er torsdag den 10.10. Jeg hedder Laurits. Og jeg hedder Maria. Og nu hvor vi faktisk lige har hørt The Fox med Ylvis, så skal vi faktisk også snakke om The Fox, som måske bliver forvekslet med Gangnam Style, fordi at det bliver så... Det bliver sammenlignet med Gangnam Style. Sammenlignet, ikke forvekslet. Sammenlignet med Gangnam Style, fordi det er sådan lidt sær sang. Det er faktisk en rigtig god sang, synes jeg. Og så er den meget populær. Og så er den meget populær. Den har faktisk fået, det kan du sige. Den har fået 100 millioner views på YouTube. Det er ret vildt. Godt gået, jeg er en nordmand. Ja. Og i forhold til, den er udgivet den 3. september, så synes jeg, at det er ret meget. Ja. Det er, hvad er det? Lidt over en måned, ikke? På en måned, 100... Så faktisk, den har fået 104 millioner. Et andet. Ja, den har over 100 millioner. 100 et andet. Men det er virkelig, virkelig meget. Har du nogle facts om sangen, du har? Ja, den er lavet af en norsk duo, der hedder Ylvis, som er 2 personer. Det er sådan en... det er meningen, at de skal lave sjove sange. Så hvis du troede, den her sang var seriøs, så er jeg ked af at springe din melon. Men det er den altså ikke. Og den er lavet som reklame for deres talkshow i tv på TV Norge, som hedder I kvæld med Ylvis. Eller jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Men det er altså det er sådan, det der. Ja. Og faktisk så har de været i Ellen Show, og jeg ved ikke, om I kender Ellen Show, men det er så et show som, med en dame, der hedder Ellen, som er fra USA, og hun interviewer alt muligt, Justin Bieber og Selena Gomez, og jeg ved ikke, om hun har interviewet One Direction, det ved jeg ikke, men hun interviewer alt muligt, sådan nogle Johnny Depp og alle sådan nogle verdensstjerner kendte noget. Hun blev så fanget af den her video her, og hun vil så gerne have ham på besøg. Og der gav det så et lille interview. Og nu vil Laurits gerne læse nogle af kommentarerne op, fordi der er jo både dårlige og gode kommentarer på YouTube, og der er nogen, der virkelig ikke kan lide den, og der er nogen, der godt kan lide den, så der er en, der skriver, at han satte sin porno på pause for at se den der. Jeg ved ikke, om det... Jeg gætter på, at han mener, han ikke... Altså, han blev lidt skuffet. Jeg ved ikke. Og så er der en, der skriver, what the fuck? Jeg ved ikke. Der er også nogen, der skriver, at de godt kan lide den. Og så er der en, der skriver, at din mor er fed. Jeg ved ikke. Jeg tror, det meste under det der, vi lige har læst, det er sådan set bare spam. Ja. Ellers, jeg tror ikke rigtigt, der er noget konstruktivt. Så er det sådan noget hjemmeside-spam, noget sådan noget. Køb nu 2 et andet kroner for $2, jeg ved ikke. Nå, men du kan godt lide den her sang, eller hvad? Ja, jeg synes faktisk, han synger virkelig godt foran til, at han er... eller de synger virkelig godt foran til de tv-værter. Men de sagde også i det der Ellen-interview, at de skulle reklamere for deres norske show der. Og så kom de så bare på den her idé at lave en lortesang for at sige det helt lige ud. De har så også fået opmærksomheden, kan man sige. Ja, det har de. Og de prøver bare at finde på verdens dårligste sang nærmest. Og så fandt de så på sådan, hvad siger en ræv, fordi man har jo aldrig rigtig hørt, hvad en ræv siger, tror jeg. Jeg er ikke rævekspert, så det ved jeg ikke. Men jeg så faktisk nogen, der sagde, at det var faktisk ikke sådan, ræv sagde. Nej, men det var slet jeg tror bare, de gætter. Men det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men hvor har du hørt den her sang henne? Jeg så en video med en YouTuber, der hedder iJustine, hvor hun sådan fortalte om dem, og så tror jeg nok bare, at jeg bare søgte Ylvis, The Fox, what does the fox say, et andet, og så kom den frem, og så tænkte jeg bare, den er da god, fordi jeg havde hørt noget om dem, og så min mor og mig, vi sad bare på YouTube, og så, ja, så hørte vi noget. Min mor synes faktisk også, den er ret god, så ja. Synes du, den er god eller dårlig? Jeg synes, at den er dårlig, for helt ærligt. Hvorfor? Fordi jeg synes, jeg er ikke så meget til sådan noget popmusik, så det er nok derfor mest. Jeg kunne ikke rigtig lide Gangnam Style, så
Jeg synes nu, det var meget sjovt med den der. Ja, det var meget sjovt, jeg kan ikke lide sangen. Der var faktisk min mor, hun jeg tror, det var for lang tid siden, ikke? Hvor hun skulle hjem med bussen, tror jeg, eller sådan noget, og så hun sådan nogle 2 drenge, den Gangnam Style, jeg kan slet ikke sige det længere. Over det hele. Og hun var sådan, nej, der er den virkelig blevet så stor. Men hvorfor er den her sang blevet så kendt? Fordi det er jo bare noget med en rev. Hvad siger en rev? Det kunne lige så også godt være en anden rigtig, altså nu siger jeg ikke, den her ikke dårlig, men en hvad siger en snegl? Eller en slange. Ej, en slange. Den er nem. Men ja, jeg ved ikke, hvorfor er sådan sange, som jeg synes er dårlige, de bliver populære. Det tæller ikke rigtigt, fordi det er jo ikke alle, der synes, de er dårlige. Det kan man jo ikke sige. Men altså, hvis du tænker på, hvor meget musik der igennem tiden har sådan... Ja. Jeg ved, altså en Barbie Girl. I'm a Barbie Girl. Det er altså, jeg ved ikke, hvor mange der godt kunne lide den, men der er sikkert også været nogen, der var lidt ligesom mig, som ikke kunne lide den, dengang den var der. Og som stadigvæk ikke kan lide den. Jeg var så ikke født dengang. Nej, det var jeg altså heller ikke. Men, så er der også den der som jeg tror det var med i Hits for Kids 2009 eller sådan noget. Jeg synes faktisk det var ret god, men jeg synes faktisk det var sådan lidt altså lidt ligesom, altså jeg synes ligesom nu det eneste jeg kunne huske det der men altså jeg synes måske det blev sådan lidt det samme-agtigt, sådan men hørte lidt det samme, men nu er det 100 år siden. Jeg har aldrig hørt mere af den sang end det der stykke. Det er jeg godt nok heller ikke, men så måske derfor. Hvorfor er den sjov egentlig? Hvorfor altså The Fox? Ja. Altså jeg tror bare det er fordi at det er lidt ligesom Gangnam Style, at han danser på sådan en anderledes måde end man har set før. Og så er det ikke ligefrem seriøs sang, så synes folk at den er sjov. Altså jeg tror også at det sådan er sådan kostymet og sådan noget, fordi de har sådan nogle kostymer, og så er der også den der rev der, den der animationsrev. Og den er faktisk ret flot filmet på en måde, fordi de sådan... Jamen jeg tror altså selve videoen er jo sådan, så det er høj nok kvalitet. Sådan. Ja. Det er jo ikke fordi, det er sådan, de er bare filmet en baghave med en telefon. Men det ved jeg ikke, om jeg synes, at de penge er brugt rigtigt. Men man kan sige, at de har vel nok tjent pengene ind igen, hvis I har haft reklamer på. Men skal vi gå videre? Det kan vi godt, eller ja, det kan vi godt. Det her er et lille indslag, der er lavet af Viggo, som desværre ikke er her i dag. Han har lavet et indslag om fodbold, og han har så interviewet den her dreng, der rigtig godt kan lide fodbold, og her kommer det. Jeg er i en park her i København, hvor der er nogle drenge, der spiller fodbold. En af dem hedder Johnson. Jeg har 2 yndlingsfodboldhold, det er Real Madrid og Manchester United. Har du så nogle yndlingsspillere også? Ja, for Real er det Cristiano Ronaldo, og for Manchester United så er det Van Persie, Rooney og alt dem. Ser du mange af deres kampe i fjernsynet? Ja. Har du været inde og se nogle af kampene? Nej, faktisk ikke. Jeg vil ellers gerne. Nu spiller du her på banen. Spiller du også i en klub? Ja. Hvad hedder den? SSV. Jeg vil gerne spille som Ronaldo. Those TV preachers come out every night. One handle of televisions. They try to tell you what's wrong and what's right. Underneath sinners. But if you ask, how about something to eat? Just a hot dog. They're gonna answer in voices so sweet. Hvorfor vores jingle forsvundet? Hvad har I gjort ved den? Undskyld, det var virkelig den forkerte jingle. Jeg ved ikke, hvad der skete. Nå, nej. Lad os bare fortsætte. Lad os bare fortsætte, ved hvad? Det var en sjov sang. Jeg håber, I griner derhjemme, fordi det gør jeg i hvert fald. Maria, er du sådan en fan af et fodboldhold? Jeg kan meget godt lide Messi. Jeg synes, han er ret nuttet. Jeg er ikke sådan, jeg er virkelig ikke sådan fodbold. Altså,
Altså, min far, når min far han ser fodbold, så råber han sådan, ja, så far, er du okay? De scorede! Nå, okay, fint. Og så, altså, ja, de eneste, jeg kender, det er sådan Messi og Cristiano Ronaldo. Og sådan, ja. Ja, okay, så du er ikke, ham der du er ikke den store han havde faktisk min veninde Dina, hun har mødt Kaka. Ja, okay. Ved du, hvad Kaka spiller på den hold? Og så, så har jeg faktisk gået til fodbold, og når jeg siger til mine venner, at jeg er gået til fodbold, så kigger de som om, jeg er fuldstændig skørt. Jeg har også gået til fodbold, og det kan man ikke se nu. Fordi jeg ikke går til det mere. Men jeg har aldrig været den fodboldspige, og så når jeg så sagde, at jeg havde gået til fodbold, så var jeg sådan, har du virkelig gået til fodbold? Så ja, det har jeg faktisk. Men har du så været fan af nogle andre hold, som følger du med i en eller anden sportsgren? Hvis man kan sige, det er en sportsgren, dans, tror jeg. Altså, jeg tror ikke, jeg går sådan meget op i sådan... Jeg tror ikke rigtig, der er sådan nogle danse turneringer ned. Det ved jeg tror ikke. Jeg, der er. Det er der sikkert, men ikke lige sådan nogle... Jeg ved faktisk, der er pole dancing turneringer. Det skal jeg sgu ikke se. Jeg kender en, der går til pole dancing. Ellers tak. Du må ikke grine, det kan man godt. Ja, men... Det er sådan, det tror jeg faktisk er ret hårdt, fordi det er sådan... Ja. Okay. Skal vi gå videre derfra? Ja, det kan vi godt. Men vidste du ikke, man kunne det? Kunne hvad? Gå til pole dance. Jo, det vidste jeg godt. Linses datter, tror jeg, Stephanie, hun er sådan noget pole dance noget. Men er det sådan... Ja, okay. Jeg ved ikke, om de smider tøjet der, men jeg håber, de beholder tøjet, fordi det... det... Det er jo lidt. Men du har aldrig set sådan noget e-sport, sådan noget computer? Ja, jeg spiller... Det eneste spil, jeg har spillet, det... Nej, jeg har faktisk slet... Jo, det eneste computerspil, jeg spillede, det er Sims. Ja, okay. Ellers ikke noget andet. Der er måske ikke så mange turneringer i det. Men det er ellers, altså, det er sådan voksne, sådan, hvad skal man sige, scene. Det der med at spille sådan noget på højt niveau. Hvor du kan tjene rimelig mange penge på det, hvis du er god til det. Og spiller de rigtige spil, faktisk. Der er også sådan en film med Justin Timberlake, der hedder Wonder, som handler om sådan mand, der spiller sig et pokerspil, og så møder han så en anden mand, der har snydt ham. Jeg er ikke helt sikker på handling, men det er sådan noget lignende. Har jeg læst om. Poker og sådan noget. Der er sådan noget på MTV, der er der sådan noget bag scenerne-agtigt, hvor han sådan fortæller, det er om det, og jeg spiller ham. Jeg har faktisk godt læst, den har fået ret dårlige anmeldelser, synes jeg. Hvis jeg husker rigtigt, den fik sådan 3 stjerner Berlingske eller sådan noget. Ja, jeg har ikke set, jeg har kun set det der bag scenerne. Fordi den skulle være sådan meget sådan normal, altså der er ikke sådan noget specielt, men det er bare sådan en actionfilm. Men Justin han sagde, at Justin Timberlake, ikke Justin Bieber, han sagde, at nu mere man kom ind i historien, nu mørkere blev den. Jeg ved ikke, om det er på en god måde eller på en dårlig måde, men... Jeg har ikke set den. Jeg har læst om den, og det har ikke været særlig godt. Jeg læser ikke avis, så... Det gør jeg heller ikke. Jeg har bare læst på kino. Det er også en god side. Ja, det er det. Skal jeg tale videre om computerspil? Ja, nu tager vi lige en jingle. Den rigtige, den her gang. Jo, hvad så der, mine? Eller dame? Du er lige tunet ind på 95,5, så ved du, der er Ungdomsskole Radio. Vesterbro Ungdomsskole Radio. Første torsdag hver måned fra kl. 20 til kl. 21. 95,5 megahertz. 95,5 megahertz. Ja. Hej, jeg hedder Maria, og vi var i gang med at snakke om computerspil. Ja. Spiller du nogle computerspil? Det gør jeg. Hvad for nogen? Jeg spiller, altså det er jo lidt, fordi nu ved jeg ikke, hvor mange, der hører det her, der ved noget om computerspil, men hvis der er nogen, der gør, så spiller jeg Dota 2. Og hvad er det der noget? 2 noget? Det er ret svært at forklare sådan, fordi det er lidt dybere end Angry Birds. Altså, det er mere kompliceret. Men der er et strategispil, og du styrer en person, og så er det et holdspil. Du er 5 mod 5.
Altså 5 spillere mod 5 andre spillere. Og så er det ligesom det. Okay. Altså der er virkelig mange fra min gamle klasse, der spiller det der FIFA noget. Spiller du det? Nej, det gør jeg ikke. Men de, sådan, det kan de råber godt. Og skriger, og mål og score, og alt muligt. Ja. Nogle gange forstår jeg bare ikke drenge deres fodbold. Og hvis man vender tilbage til det der med, at det med det sådan, konkurrenceagtigt, så er FIFA ikke så stort, som for eksempel Dota 2. Men det er sjovt, men jeg er godt nok dårlig til det, men jeg prøvede det, og jeg bare, nu stopper du det, nu pauser du det, okay, fint, hvad laver jeg nu? Du har ikke skruet, vi tabte, okay. 25. Hvordan konkurrerer man i det der? Man spiller et hold af 5 mod et hold af 5, og så er det jo professionelle hold, som har sponsorer og så videre. Kan man blive professionel af det? Det kan man godt, men du skal være ret god, før du tjener noget på det. Hvor mange penge kan man sådan tjene? Sådan altså, en million, eller? Der var sådan en turnering i august, hvor at vinderen de fik 1,6 millioner dollars. Wow. Og i alt det, der blev vundet til sammen, det var omkring 2,6 millioner dollars. Wow. Jeg har faktisk tallet her. Det er helt præcise tal. 2,8. Ja, det. 2,8 millioner. Ja, og det er fordi, de havde sådan noget med, at du kunne købe til $2,5 eller sådan noget, så kunne du købe sådan et kompendium sådan noget. Og så kunne du sidde og læse om alle de der hold og sådan noget i det der virtuelle bog, du fik. Og så nogle af de penge, du betalte til den bog, de gik så til turneringen. Så der blev købt rigtig mange af dem, og så steg prisen ligesom i turneringen. Sådan at dem, der vandt, de vandt mere. Så. Faktisk angående sådan noget spil noget. Der er mig og min veninde Nicoline, vi prøvede at søge vores navn på nettet. Og med Nicoline, der kom den der Nicoline-drik, der. Og så med mig kom der Maria Bingo. Den der Maria, og så prøvede jeg så at klikke på spil, og så sagde Nicoline så, Maria, pas på, det koster penge. Nå, for fanden, og så skyndte vi os bare ud og sådan noget af den side, og det var så imens vi havde matematikteam, så undskyld min matematiklærer, gamle matematiklærer. Det beklager jeg. Og nu synes jeg, at vi skal høre noget musik, synes du ikke også det? Det synes jeg også. Jo. Vi skal høre Everything Happens for the First Time af Ellie Murdoch.
Velkommen tilbage. Du lytter til Ungdomsskolens Radio i København, hvis du ikke har gættet det. Vi befinder os i studiet Station 2000 på frekvens 95,5 MHz. Klokken den er 8:45, og det er torsdag den 10.10. Mit navn er Laurits. Og jeg hedder Maria. Og nu skal vi tale om noget, du skal tale om. Om efterårsferien. I morgen, der får vi jo efterårsferie. Vi skal have et indslag om Nina. Undskyld, det skal vi næste gang. Undskyld, jeg roder lidt i det. Bare glem det, jeg sagde. Nu skal vi... Jeg har lavet et telefoninterview med min veninde Nina, som kommer nu, og det handler sådan lidt om hende og hvad hun laver. Ja, hvad hun laver, og ja, nu lad os sætte på. Lad os høre det. Jeg skal ringe til min veninde Nina, og så vil jeg spørge hende 7 spørgsmål. Hej. Hej. Jeg er 13 år, og jeg bor på Østerbro. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Jeg ved det ikke helt nu, men sådan, måske jeg ved ikke helt, om jeg gerne vil være skuespiller, måske, men... Okay, hvad for noget radio lytter du mest til? Det eneste radio, jeg lytter til, er faktisk det der Sofies Univers. Det er også ret godt, det der Sofies Univers. Hvad er det vildeste, du nogensinde har prøvet, eller oplevet, eller ja? Det vildeste... Altså, sådan... Det største... Ja. Det er at... Det vildeste, Nina har oplevet, er at være med i TV-serien Pille Kids på DR Ultra. Det var måske lidt flere spørgsmål end 7, men det var faktisk det. Vi ses. Ja, hej. Ja. Det var mit interview med Nina, Det var et meget godt interview. Hvordan er det at få et interview over sådan en telefon? Jeg havde lidt svært ved at høre hende. Så vi måtte sådan redigere lidt i sådan hele det der lyd. Ja. Fordi der var nogle gange, hvor man ikke rigtig kunne høre hende, og så var der en sang, som vi troede hed... jeg troede, den hed... Det var i hvert fald en sang... Disco Bros, troede vi, den hed, men den hedder Different Worlds, ja. Så tjek det ud. Men det var sjovt, det var sjovt og også lidt akavet. Er det sådan en af dine gode veninder, eller er det... Ja, hun er en af mine bedste veninder. Okay. Skal vi gå videre til det, du begyndte at tale om før? Nu skal vi videre til det, jeg talte om lige før. Det er det er i morgen, hvor vi får efterårsferie, og de fleste skoler skal lave det der motionsdag, men jeg skal til et foredrag om søvn og stress. Det var sjovt. Ja, jeg ved ikke rigtig hvorfor. Må jeg godt fortælle en historie, jeg havde sidste år til motionsdag? Ja, jeg ved ikke rigtig hvorfor min skole vil lave et foredrag om søvn og stress. Men ja, fortæl du din historie. Ja, det var sidste år. Det var også en fredag, det er det altid. Og vi skulle på orienteringsløb i Roskilde by. Så vi gik rundt man skulle løbe, men man var ligesom en gruppe med 7., 8., 9. klasser. Eller nogle gange var det 8., nogle gange var det 9. Og så du gik ligesom rundt med din gruppe, eller løb i gåseøjne rundt i din gruppe. Og så skulle du sådan finde sådan nogle små billeder. Der var ligesom sådan et billede, og så skulle du gætte, hvor det var henne, og så var der sådan, du fik ligesom ud det område, det var i, og så skulle du sige, hvad det var, og sådan noget. Og vi gik rundt, og vi spurgte alle de andre grupper på vejen rundt sådan om hjælp, fordi de andre grupper, de gik også bare rundt. Det var ikke så meget motion, vi fik den dag. Så går vi ind på, der ligger sådan et turistkontor i Roskilde by, så gik vi derind, og så fandt vi en af dem, der havde været med til at lave det der kort, og så gav han os halvdelen af svarene på det der... på det der kort, og så kunne vi ligesom bare skrive af, og så fandt vi nogle andre, og så skrev vi af på dem, og til sidst vi ved alle svarene bare ved at skrive af. Vi havde kun fundet én selv. Det var sådan, jeg brugte hele min motionsdag sidste år. Så nu ved din lærer sikkert, hvad du laver, når det er motionsdag. Jeg tror ikke, det var nogen hemmelighed. Nå, okay. Så, det er også, jeg tror, det er derfor, vi skulle ud i en skov i morgen, i stedet for. Nå ja, okay. Men sikkert til nogle af eleverne, til jer lærer, nogle af jeres elever vil sikkert
løbe i godsøjne. Til motionsdag. Ja. Så I skal nok holde lidt øje med dem, men kigger eller totalt overvåge dem, og totalt stalk dem. Hvad laver du nu? Emma, skal du også til motionsdag i morgen? Ja, det skal jeg. Jeg har faktisk også en sjov historie fra en motionsdag, hvor vi var i skoven, og der var så den lange vej, man kunne løbe, og en kort vej, som ligesom var en genvej, man ikke måtte løbe. Den gik vi så, eller jeg gik i hvert fald ind i den, og så var der sådan en gynge, som jeg sad og gyngede på, indtil der var gået sådan 10 minutter, og så løb jeg hen for at få mit stempel på min hånd. Ja, det var en af de mindre klasser. Så, ja. Så skal I noget på Kulturnat bagefter, eller hen mod aften? Hvad? Undskyld. Har I nogle planer til Kulturnat? Jeg ved ikke rigtig, hvad det der Kulturnet er. Altså, Emma, hun sagde, det var sådan noget med, hvor man lavede ting og sådan det noget. Er, du kan mange sådan nogle offentlige ting, sådan noget som Rådhuset og brandvæsenet og sådan noget. Der kan du bare gå ind, og så kan du ligesom gå rundt og se, hvad der er derinde. Ja, altså Emma, hun fortalte også, at sidste år, der var der skattejagt på Rådhuset. Statens Museum for Kunst. Statens, nej, whatever. Ja, jeg ved hvorfor, jeg kan bare ikke snakke i dag. Har du nogle planer i morgen? Nej, jeg har faktisk ikke set på Kulturnattens program, så... Men jeg tror, jeg skal være sammen med nogle af mine veninder. Sådan. Og så vil jeg virkelig gerne have, hvis du lytter til det her, kan jeg så ikke tage Tivoli. Jeg vil virkelig gerne have Tivoli. Til det der Halloween. Og angående Halloween, så er der også Halloween i Stefanskirken. Den 31. Den 31. September, eller? Oktober. September er overstået. Så jeg ved ikke, mig og den snak der, det går bare ikke i dag. Et stykke musik mere. Vi har faktisk et stykke musik mere, og det hedder... Det hedder... Må jeg lige spørge dig nogle af jer andre, der skal noget i efterårsferien eller til Kulturnat? I morgen der skal jeg til en koncert, som jeg selv er med til at arrangere. Men det er en lille reklame til alle, der ikke ved, hvad de skal i morgen aften. Det starter kl. 22 på Rødmandsgade 34 på Nørrebro. Og det er med en rigtig, rigtig sej performancegruppe, der hedder Senatet, som er sådan 6 klassiske musikere, der performer på 6 sådan gemte og hemmelige steder på Ydre Nørrebro. I en kælder og i et besat hus og forskellige steder. Så det bliver spændende. Jeg har også, jeg skal ind til Nikolajkirken i morgen kl. 4, tror jeg, fordi der er nogle af mine venner, som jeg har lavet projekter med før, som har udviklet sådan en applikation til iPads, hvor man kan, det er sådan til børn, hvor du kan gå hen og så filme ned over kloakdæksler, og så kommer der billeder op, og så kan du sådan skyde til billederne, så det er ligesom sådan noget 3D, eller sådan, det hedder augmented reality, så det er ligesom sådan et lag, der bliver lagt oven på virkeligheden. Så det glæder jeg mig til at prøve af. Det er sådan en digital legetøj. Du skal ikke andet end det. Vi reklamerer en del lige nu. Jeg så regner med, at jeg skal til Kunstnernes efterårsudstilling åbner i morgen. Der er en af mine venner, der også skal udstille, så det vil jeg glæde mig til at se, hvad han har lavet. Skal vi høre det? Så dine venner skal udstilles, eller hvad? Ja. Skal vi tage musikken? Ja, vi skal høre Adelaide igen, Meg Myers. Hun er virkelig god, synes jeg. Hun er virkelig, lyt til hende alle sammen. Hun er virkelig god. Her kommer det. I should pray for Adelaide, but she wouldn't win this fight. Black and blue, dear Adelaide, so many scars to hide. Waving my hands, you don't break, and you don't understand. Lie to my face, run away, you're just that kind of man. Every moment I surrender, such a waste of love. You can't hold me down, boy, tell me what the hell you want. And I don't wanna cry about it, I don't wanna fight about it, I just gotta let go.
Det var Adelaide af Meg Myers. Og nu skal vi til at sige farvel. Ja, desværre. Klokken er næsten 9. Desværre. Den er 20:58. Og jeg synes, det var sjovt, det her. Jo, og faktisk for at reklamere en lille smule. Hvis du godt kunne tænke dig at være med til det her radionød, så kan du tilmelde dig på ungdomsskolen.dk, og holdet her bare radiohold, og det kører hver torsdag, 16 til 18:30. 16 til 18:30. Og vi laver det her en gang om måneden, så, og det er i det samme studie, og alle her er rigtig søde, så det er ikke noget med, at der er en anden, der er mega snobbet, og en, der er mega led, og en, der er mega stille, og en, der... Ved du hvad? Nu skal jeg ikke rigtig mere for mig. Bare gå ind på ungdomsskolen.dk og læse meget mere. Det var det. Nu vil vi gerne sige farvel, og vi vil gerne sige, at Anne, og tak til Anne og Emma for den dejlige teknik. Og så har vi de 2 damer her, der skal fra... Det bliver faktisk filmet lige nu, så hej det sammen. Og så er de her 2 damer, og så er der Ole og Laurits og mig, Maria. Og ja, det er sådan set det. Ha' en god eftersøg alle sammen. Hej. God aften. Mwah. Jo, hvad så der, mine? Eller dame? Du er lige tunet ind på 95,5, så ved du, der er Ungdomsskole Radio. Vesterbro Ungdomsskole Radio. Første torsdag hver måned fra klokken 20 til klokken 21. 95,5 MHz. 95,5 95,5 megahertz.